Der er ingen grund til at betale dyrt for videobåndoptager. Det viser en stor test i Forbrugerstyrelsens blad Råd og Resultater. Kvaliteten er generelt rimelig god, også blandt de billige apparater. Råd og Resultaters test af 22 videobåndoptager og 22 fjernsyn med 28-tommer skærm viser, at det for færre end 6.000 kr. Til sammen er muligt at købe et fjernsyn og en video, der begge opnår testresultatet god. Men det er overraskende nok også muligt at ofre op imod 20.000 kr. På et sæt apparater, der må nøjes med testresultatet middel til god. Forbrugerstyrelsens blad Råd og Resultater har lavet en test, der viser, at 6 ud af 7 hi-fi-optager får karakteren god, mens man skal se sig bedre for, når man skal købe en mono-videobåndoptager. Her får nemlig kun 2 ud af 16 bedømmelsen god. Men kan det virkelig passe? Det kan det godt. Det er lidt med forbehold med, hvad det er for en videomaskine, der er på den. Nogle går så ind og kigger lidt på kvaliteten, med holdbarheden, hele støbende aluminiumsæssyg, er der nogle videomaskiner, der er bygget på, og så også lidt med designet. Så ja, det kan godt passe lidt med, at de får 6 ud af 7 med. Den tekniske udvikling af fjernsyn og videobåndoptager har efterhånden nået et niveau, hvor billede- og lydkvaliteten er tilfredsstillende for de fleste apparater. Til gengæld er der store forskelle i priserne. Men hvad er det så, man går ud og bruger flere tusinde kroner på, når den ikke nødvendigvis er kvaliteten, man behøver at tage højde for? Hvis det ikke er kvaliteten, man går efter, så er det måske lidt designmæssigt. Det er lidt også med, hvordan videomaskiner ser ud, og hvor gode de er funktionelt, betjeningsmæssigt og holdbartmæssigt på den.